Hej, mit navn er Khaled, og det her er et screencast omkring indgreb i kemisk ligevægt. Ligevægtsloven. Ligevægtsloven er en lov, der bestemmer ligevægten af reaktioner, som afhænger af temperatur. Ved reaktionsbrøken angives der en brøkstreg, som adskiller produkt og reaktanter. Altså produkt øverst i tælleren og reaktanter i nævneren. Derudover indgår koefficienter som eksponenter til stofmængde, koncentration. De små bogstaver i reaktionsbrøken og ligningen er det antal, de store bogstaver skal opløftes i, som er de kemiske stoffer. De her ligevægtsbrøker og ligninger fortæller os, om der dannes en ligevægt mellem ligevægtskonstanten K og koncentrationerne af nogle stoffer, der dannes, som befinder sig på den anden side af lighedstegnet Y. Hvis ikke der er ligevægt, kan der ske en forskydning fra enten højre eller venstre, som sker ved et indgreb, som også beskrives i Le Chatelier-princippet. Derudover fortæller den også, om det er en sur- eller basisk løsning. Et eksempel, hvor ligevægtsbrøken og ligningen bliver demonstreret, er et eksempel, der er taget fra kemibogen side 18. Her får vi angivet en reaktion angående ammoniakligevægten, hvor KC lige med 0,058 mol minus 2, som findes ved 500 grader. Det her det er ligevægtsbrøken, reaktionsligningen, ligevægtsligningen, og det er det selve eksemplet. Derudover skulle vi beskrive kort, hvilket indgreb vi lavede i forsøgene. Reagensglas 1. Her tilsatte vi 1 ml 0,1 mol i jern-3-nitrat. Vi starter med at tilsætte jern-3-nitrat, og vi observerede, at reaktionen blev vinrød. Det vil sige, at reaktionen forskydes mod højre. Ud fra ligevægtsloven kan dette også bevises, at KC lige med FeSCN 2+, brøkstreg Fe3+ gange SCN minus. Når vi tilsætter jern-3-nitrat tilsættes der noget til reaktanten, hvilket gør, at Y bliver mindre. Det vil sige, at Y er mindre end K. Reagensglas 2. Her tilsættes 1 ml 0,1 askorbinsyre. Jern-3 og askorbinsyre reagerer, hvilket gør, at der sker en forskydning mod venstre. Da der er færre reaktanter i og med, vi fjerner lidt. Det vil sige, at Y er større end K. Formlen for reaktionen vil se ligeledes ud. KC er større end FeSCN 2+, brøkstreg Fe3+ gange SCN minus. Reagensglas 3. Nu tilsætter vi så NaSCN, og den bliver meget mere mørkerød og forskyder sig derfor mod højre. Det er noget, som der bliver observeret, da den bliver mørkere. Her vil det se ligeledes ud. KC større end FeSCN 2+, brøkstreg Fe3+ gange SCN. Det vil sige, at K er større end Y, da der tilføjes SCN. Reagensglas 4. Nu tilsættes et par dråber 0,1 mol AgNO3. Ved at blive farven på stoffet, der tilsættes AgNO3, og der skal også en bundfald. Den forskydes mod venstre, det vil sige, at Y der er større end K. Det kan vi observere, da vi tilsætter AgSCN, fjerner noget af reaktanterne, som gør, at Y bliver større end K, som skaber en forskydning mod venstre med bundfald, som sagt. Reagensglas 5 og 6. Den varme reagensglas bliver meget lysere, mens den kolde bliver lidt mørkere. Når den bliver varm, går den mod venstre, og når den bliver kold, går den mod højre. Den er endoterm mod venstre, da den skal optage varme, og eksoterm mod højre, da den skal afgive varme. Derudover lavede vi også et forsøg med fortynding, hvor vi kom frem til følgende.
Når vi fordobler volumen med vand i den ene, kan man se, at den bliver lysere fra siden, men fra oven ligner det den samme. Grunden er, fordi man fra siden i den første, som vi ikke har fordoblet, rammer lyset flere ioner, men i den fortyndede rammer den ikke nær så mange. Derfor ser den lysere ud, men for oven rammer den mange i en kort afstand i den første, og rammer få, men over en længere periode. Efterbehandling. Ved hvilke af indgrebene sker der en ændring i ligevægtskonstanten? Der sker en ændring i ligevægtskonstanten ved alle indgreb, hvor der er en ligevægt. Dette sker både ved ændring i temperaturen, volumen og koncentration, og når de enten bliver forskudt mod højre eller venstre. Næste spørgsmål. Ved tilsætninger til reagensklasser anvendte vi faste stoffer eller et par dråber af en ren koncentration med koncentreret sølvnitratsopløsning, og hvorfor tilsætter man ikke i stedet for et par milliliter af rent fortyndet opløsning af de pågældende stoffer? Man benytter ikke en fortynding, da der er lavet en volumenændring af det stof, der tilsættes. Dette vil derfor kunne have indvirkning på de endelige resultater, da fortynding også skaber forskydning i ligevægtens proces. Tak. Jeg er færdig.